Ja, men her så er vi så ankommet her til Hjørring, og det her det er det her område, vi må træne på græs. Halleluja. Så det er jo bare super. Men der er simpelthen en masse baner og masse mål og ja, muligheder for at gøre lige nøjagtigt det, vi gider. Så det er jo bare fantastisk jo. Og solen den er også bedre her, end den var nede, hvor vi kom fra. Så nu skal vi til at træne lige en times tid, en time og et kvarter, inden vi skal ind og have noget aftensmad her 6:30 og se lidt fodbold og hygge lidt. Så ja, der har vi så en af trænerne. Jeg kan ikke lige huske, hvad han hedder, men jeg har da set ham før i klubben. Ah, der kommer lige et toghorn. Og Gran, han har sgu tage de hvide underbukser på i dag. Fremragende. Gran, har du lige en kommentar? Du skal også leve med. Ja. Så humper du bare. Den uge så går med. Ja, så for at få kørt lidt øvelser på lige. Jeg kan godt stå, men jeg kan ikke løbe. Vi skal lige have... Vi skal have køkkenet med. Ikke? Jo. Sådan er det. Ja. Så ved vi, hvem vi kan sige tak for mad til, jo. Ja, det er jo det. Der er noget kartofler og noget banæssauce og hamburgerryg. Det smager mega godt. Og det smager rigtig godt. Og noget lasagne noget, og noget salat, og noget taco-skaller. 21. Hvad siger I til det, drenge? Er det godt? Ja. Ja? Nej, det er fordi, han gik ud til det. Altså, taco-skallerne, det er helt kommet. Jamen, det er guld i bogvejen. Ej, Henrik. Ej, det er helt rigtigt. Hvem er den flotteste træner i den her gruppe her? Ulrik! Det der, det skal vi lige have skåret ud. Henrik! Jeg skulle lige til at sige, når I er færdige med at spise, mødes vi lige ude på træningsbanen.
han skal 4 timer mere. Hvor 2 timer er det kun. Når jeg besvimer og vælter bagover.